Træs er et lille værksted, som primært arbejder med genbrugstræ. Det hele det startede med, at jeg fik det her lille hjørne ude i min onkels værksted, hvor jeg kunne få det her kreative frirum. Min interesse for træ, den voksede hurtigt, og så skulle der ligesom meget mere træ til. Jeg fandt hurtigt ud af, at træ også koster en del penge, og jeg blev nok en smule nær, og det var egentlig derfor, at jeg kastede mig over genbrugstræ. Og nu er genbrugstræ ligesom grundstenen i Træs. Genbrugstræ det har vendt fuldstændig op og ned på min proces. Før der startede jeg altid med at udvikle produktet og købe det træ ind, jeg skulle bruge til at fremstille det med. Og nu der er det ligesom træet, der kommer først. Det er en fed udfordring at få et stykke genbrugstræ ind ad døren og undersøge, hvilke muligheder der er i lige netop det stykke træ. Der er virkelig også noget tilfredsstillende i at lave et produkt ud af noget træ, som i andres øjne måske bare er noget affald. Jeg kunne godt drømme om at arbejde sammen med andre virksomheder og give dem idéer til, hvordan de kan genanvende noget af det træ, som går til spilde i deres produktion. Tænk, hvis træ skulle være med til at skabe endnu mere bæredygtig værdi. Det synes jeg kunne være fedt.